Hvad er dit menneskesyn? Jamen, mit menneskesyn det er, at man skal respektere folk for deres udfordringer, og man skal vise empati og sympati. Din kerneopgave som pædagogisk assistent? Jamen, det er, at jeg skal gå ind og være anerkendende og hjælpe med de udfordringer, de forskellige kan have, og være lyttende og vejlede, hjælpe. Din forståelse af det pædagogiske arbejde? Det er at kan forstå og bruge mine teorier i praksis og udføre og arbejde ud fra det. Hvad er livskvalitet for dig? Jamen, livskvalitet det er at have et godt arbejde og møde ind og være positiv og gøre en forskel. Hvad er dine styrker? Mine styrker det er, at jeg kan samarbejde. Jeg er god til at skabe relation. Hvad med dine udfordringer? En udfordring det er, at jeg ikke er så god til at stave, så det skriftlige det er en udfordring, og så det med at IT og finde ud af det. Din favoritteoretiker? Der er der John Bowlby med den sikre base. Og der er også Maslows behovspyramide, med hvor man skal have stillet de første 2 i bunden af pyramiden for at komme videre. Og der vil jeg gerne være med til at hjælpe nogen op i pyramiden, der har brug for det. Så dine favoritmetoder? Jamen det er at være anerkendende og girafsprung. Og hvordan er du i et team? Jamen jeg kan samarbejde. Jeg er fleksibel og gerne søger viden. Og gerne vil give viden fra mig, hvis jeg har det. Tak for det.